tage sådan noget tonation nu. Han har taget Kubusat, han har fyret parlamentet af en tunesisk jurist, professor, juraprofessor. Så er der sikkert sådan en juraprofessor på universitetet, sådan en. Og så er han blevet diktator der på hans gamle dag. Så er blevet sådan en rig diktator, sat sig på magten der, i præsidentpaladset der. Og der har han så tænkt så at blive siddende der, og sådan sikkert få hjælp af Rusland. Tunesisk militær, økonomi, turisme. Turisme i Tunesien. Nu nævner de nok de der skyderier, der har været på de der strande i Tunesien. Men det er nok bare, jeg kan ikke huske det. Historie, turisme, dernede. Altså tuneserne i 60'erne og 70'erne, det var sådan et der turiststed. Folk fløj ned med charterfly. De fløj dernede og gået på stranden. På sådan nogle strande der. Og museum og resort og golf. De har nogle flotte strande dernede. Theme parks og ørken. Vi skal nok finde noget med kriminalitet, etniske grupper, crime in Tunisia, altså religion, uddannelse, helbred, kultur, litteratur, musik og festival, medier, sport. Vi har noget om kriminalitet. Så det er der, de så det til lige unge. Jeg ved ikke, hvordan man finder det. Jeg er måske jeg sports, media, musik, kultur, helbred, religion, sprog, etniske grupper og vand, transport, energi, turisme, økonomi. Klima og geografi, der er ikke noget crime, det plejer de her sne. Men det kan man så søge selv. Så kan man søge crime in Tunisia. Men jeg er bevæget at lave en video. Crime in Tunisia. Tunisia. IA. Den tror jeg, den findes ikke. Nej, den findes. Nej, List of Terror, den der. List of Terror Incidents. Det der er nemlig. Så det er jo helt, og det er jo fordi, det er jo 1980. 1980 var der 48, der blev døde. Skudt. De bombede hoteller, turisthoteller bombede de i 1987, så det er jo dengang, der var jeg jo 20 år gammel. 1995 og 2002. Så det er nok, jamen det er jo helt tilbage i mine år. 1980'erne var det de der skyderier på en strand. De bombede hoteller. 19.
De skød en femmålskud i dop på et hotel. Nej, det er det der 95, nej, 2010 år siden. Det der, på du sidder nok der tænker på. Det her. De er skød på et turisthotel. Trængt der 10 år siden, skød 38, mest tyske turister og sådan noget. Blandt andet 30 fra England, og Irland, Tyskland, Belgien, Rusland, Portugal, Tunesien, Ukraine. Skud en masse mennesker der. Det er nok det, det er 10 år siden, det der jeg tænkte på, så siden dengang har der altså ikke været så mange, der har lyst til at rejse derned. Men lad os nu lukke det ned. Og lad os vende tilbage til mit ørkenvideo. Så jeg ved ikke, det der Suzette, hvor det ligger der. Det er Tripoli. Safax. Jeg ved ikke, hvor det ligger henne. Det er Djerba. Safax. Monastir, det er nok det, der omkring. Nå, det er så, jeg kan ikke ramme de lufthavn, de fly. Der er hele tiden nogle fly, der vil lande der. Så der er sådan en EasyJet, der flyver dernede. Så der er i Spanien. Spanien, du kan også se, det ligger snart i ørkenland. Det er der, når du tager sådan fly. Og det der, det er Madeleine nærmest, der er noget ørken, det flyver over. Og sådan noget af halvørken. Så Spanien er altså hårdt ramt. Hårdt ramt af tørk. Så se, hvor tørt der er. Jeg skal lige ud og lens på toilettet, så vi lige går derud. Så er jeg tilbage. Altså Spanien er helt vildt hårdt ramt af ørken. Jeg tror, jeg vil lægge mig ned nu. Jeg vil lige lægge mig. Så jeg har fulgt det der på Twitter. Klima og sådan nogle ting, og jeg har fulgt over 10 år. Og rumfart, men jeg prøver at koble mig. Jeg kan ikke begynde at filme. Alt muligt fra Twitter.
alle mulige klima, du kan se, der er rimelig tørt, ser rimelig tørt ud. Så altså, man kan sagtens dyrke, hvis man har vand. Hvis der kommer vand på, man kan også godt dyrke jørgen. Men altså, vi har også set på det der. Altså, det her, det er altså Spanien, der er ekstremt tørt. Så der kan se, der er sådan en grøn, det ligner af en flod. Man kan simpelthen, der er sådan en grøn bælt. Det er simpelthen fordi, der løber en flod. Sådan er det også i ørkenområdet, så de laver sådan nogle runde nogle. De tager vandet på floden der. Du kan også se, når de pumper så meget vand op, så tørrer de altså floden ud. De tager jo det der vand der, de kommer altså på den flod. Så det er mange af dem, der er også ulovlige vandbrug. Ikke vandbrug, men landbrug. De har ulovlige landbrug af sådan nogle landbrugskriminelle, der bare knalder nogle drivhus op med sådan noget plastik, og så dyrker de tomater, jordbær og sådan noget. Sikkert fra de der illegale immigranter. Illegale immigranter fra Nordafrika arbejder, du ved ikke, 1 euro i timen eller sådan noget. 1 euro 10 kroner i timen. Hvor de 1 euro time plus gratis mad og overnatte til at sove i drivhuset om aftenen. Så skal de arbejde 12 timer om dagen og få 12 euro om dagen. Altså 100 kroner om dagen plus gratis mad og overnatning i drivhus. Så får de 1 euro time. Det er sådan noget, de laver sådan nogle kriminelle. Og så eksporterer de der grøntsager herop til Nordeuropa, Tyskland og sådan noget. Og derfor så tjener de en masse vand, de er jo skide ligeglade. Sådan nogle kriminelle der, de skal bare tjene en masse penge, så de er jo skide ligeglade med, hvor meget grundvand og flod. De pumper det bare op her på floden og så ud på deres marker og sådan. Så er der flere tusind, der gør det der, så tømmer de altså sådan en flod stille og rulle. Så derfor så tørrer de her flod, tørrer sig ud stille og rulle. Fordi mange af de der landbrug har de overhovedet ikke tilladelse til. Så jeg gør det bare sådan nogle, de har knaldet op der. Nej, det er sådan nogle ulovlige landbrug. Så Spanien er meget tør nu, du kan se. Og de der er garanteret også gamle. Jeg ved ikke, hvor gammelt det er. Det er helt oppe i det nordlige. Altså Barcelona ligger der. Så der, det er helt op til de der Pyrenæerbjergene. Så hvis jeg gerne vil se ørkenen, så skulle jeg jo så tage herned. Tage til kørt ned i Spanien i bil. Og besøge nogle af de her tørre områder her. Men altså, hvis der kommer vand på de markeder, man kan sagtens dyrke. Du kan se, de bliver sådan hele jorden bliver sådan sandet på grund af det der tørke, ørkendans. Jorden tørrer sådan helt ud, jo. Det bliver sådan noget sandjord. Men altså kommer der en masse vand på, så kan man altså godt dyrke. Altså problemet er, at de, så laver de, har de jo 10.000 vis af sådan nogle ulovlige grundvandsboringer. De laver 10.000 vis af boringer, de bare borer ned og pumper op, ja. Og så når 10.000 vis korrupte landmænd, de gør det, så de har jo ikke tilladelse for myndigheder, så synker grundvandet, så er der ikke vand nok til de der store byer i Spanien. Nu kan også se, at det er rimelig tørt ud. Så skal jeg bare køre herned. Købe en gammel stationcar engang. Gammel Ford Mondeo stationcar. Så kan man køre her, så kan man tage en drone med. Tag sådan en DJI drone, sådan en på 249 gram, som man ikke skal have. Kan man lægge og flyve over der, det sender sig rimelig specielt ud. Der ligger jo række mange kilometer sådan en drone, så kan man flyve rundt og filme sådan noget. Det ser lidt mærkeligt ud der.
Jeg tror, det er marker. Det er marker, det der. Jamen, det er fordi, der er bjerge. Det er marker, der er lagt. Der er sådan nogle bjerge der. Så har de lagt markerne imellem, hvor der nu sådan er lidt fladt. Ej, det er ikke bjerge, men sådan nogle bakker. Høje bakker, ligesom sådan nogle på 100 meter høje måske. Så det ser da lidt specielt ud, det område. Så det kunne man jo besøge. Ja, der kan man køre, der kan man holde ind her en bil. Og så flyver man, kan man flyve med sådan en drone mange kilometer væk, jo. Sådan en drone kan jo række 10 kilometer rundt. Så skal jeg fat i sådan en DJI-drone. Så det er så Spanien, der er ved at tage, hvordan Spanien ser ud om 50 år. Må det ikke, der er endnu mere tørt. De der grønne bælter, der er så der, hvor der løber flod, og det er jo helt op nordpå. Det er helt op til de der, hvad hedder det, Pyrenæerne bjerge. Nej, de der Pyrenæerne bjerge ligger der. Det er den bjerg, der er Andorre. Det er grænsen til Frankrig, den her. Så du kan også se på den anden side af bjergen, med sådan nogle bjerge, ligesom Alperne, de er også med til at stoppe sådan klimaagtigt. Så kan også se, når det der ørken, det er ved at hoppe over, langt kan se, det er sådan lidt tørt ud her. Det er ved at krybe op langs kysten her. Så det der tørre område, det er vej af det sydlige Frankrig her. Det er også ved at tørre ud, du kan se det der ligesom dernede. Så de også har tørk i, hvad hedder sådan noget, i, ja, i Frankrig, hvor deres vandløb er tørret ud, og det mangler vand. Der har været et forbud, hvor de må ikke putte vand i deres svømmepøl. Jeg kan godt se, det ser også rimelig tørt ud. Så det spredes op langs kysten. Så det ligner også noget på Spanien, sådan nogle tørre marker der. Men altså, kommer der noget vand på, kan man sagtens dyrke. Og det er jo sådan langs Middelhavet. Man kan også se, så går det sådan opad. Så det sydlige Frankrig, de sniger sig derop. Det der tørre, er på vej opad her. Langs, det er så det sydlige Frankrig. Den franske riviere, det her. Og Frankrig har også været mega tørt, du kan også se det tørre ud, stille og roligt. Så omgang om 50-100 år, så er der også noget tørt noget. I Frankrig, der er ligesom Spanien som det her. Så om det kommer, at det der varme der, kommer fra sådan noget 45 grader varme. Og i Sahara, så blæser det jo op her. Derfor er der ekstremt varmt i Grækenland nu. Hvor der det der varme fra Sahara hernede, Mellemøsten, blæser derop, når vinden er der. Kommer det over, der har været næsten 40 grader om natten og så. Og se hvor tørt. Tyrkiet er også mega tørt. Så det ligner sådan en indtørret sø. Det ligner sådan en tørt, ikke tørt, men en sø, der er tørret ud. En tørret sø, der kommer der sådan nogle mineraler tilbage. Det er et eller andet mineral, de kan sælge. Et eller andet, de laver, de kan sælge for penge. Et eller andet, det laver. Hvad det er, det ved jeg ikke. Det ved de nok selv.
Så der er så også tørt i Tyrkiet. Tyrkiet ser altså ligesom Spanien også. Se hvor tørt der er der. Og Tyrkiet går ned. Der er noget af den syriske ørken. Den ligger dernede syd fra Tyrkiet. Den ligger hernede. Det der syriske ørken ligger hernede. Så er der også ørkenspredning på den måde, at det der ørkenområde, det spreder sig også sådan mere nordpå. Så der er sådan en rigtig ørken nede i Syrien. Syrien og Irak. Og Libyen, der er sådan en kæmpe ørken, og Iran, hele det der ørken her. Et kæmpe ørkenområde. Og Jordan, Israel, Negev. Og det er så Saudi-Arabien hernede, det er Saudi-Arabien, det er Mekka nu. Det er der er 52 grader nu, vi kunne prøve at se lufthavnen. Der er 50 grader, helt vildt varmt. Og der er så 32 grader der. Nej, det er nu, de tager til pilgrimsrejse. Det er så Dubai, der ligger her. Forenede Arabiske Emirater på dansk. Altså, der er ikke noget land, der hedder Dubai. Dubai er sådan et emirat. Altså, det består af sådan nogle emirater, ligesom regioner. Det er det, man hedder Forenede. Så nu er vi ved at løbe tør på strøm. Så det vi der har vi kigget på, altså der er ørken hele vejen fra Sahara, hele vejen fra Marokko. Hele vejen fra Marokko der, er der vest i Marokko, hele vejen over der. Libyen, Egypten, ørken hele vejen, arabiske halvø, og så hele det Iran her. Så det som hedder Centralasien. Centralasien, der er også kæmpe ørken der. Det er som Indien hedder Taklamakan-ørken. Jeg kan ikke huske, hvad det hedder, der ligger en ørken der. Og det der, det er Taklamakan-ørken, og Gobi-ørken ligger der. Kæmpe ørken her, så det er altså ørken hele vejen fra. Og det jeg tænker på, hvis jeg får flycertifikat, så kan jeg flyve hele vejen. Så kan man flyve ned igennem til Spanien. Altså man kan flyve fra Danmark ned igennem Europa, der Tyskland og Frankrig heroppe på Danmark, på Roskilde Lufthavn deroppe. Ned igennem Frankrig, ned over Spanien, ned til Gibraltar, og så flyve over Gibraltar, og så ned langs her, ned til det der Dakla, der ligger dernede. Nej, det ligger længere op. Der ligger noget, der hedder Dakla. Det ligger der, Dakla. Kan man flyve dernede, der ligger sådan en halvbugt. Kan man flyve derind, og så flyver man ellers bare vest. Nej, men vest er en dårlig dag, så flyver man nok øst. Flyver man øst den vej her, ind over Sahara. Flyver man ind over hele Sahara der. Ind til Egypten, og så flyver man over Saudi-Arabien, Iran, op her til Centralasien, og så over den der ørken her. Nej, jeg skal også ned til Indien. Jeg skal ned igennem Pakistan her, men dog nok flyve udenom Afghanistan, men der er sådan en flot ørken her. Altså man kan flyve syd fra Afghanistan, og så kunne man så lige flyve en tur rundt uden at lande. Man kunne lige flyve ind der og lige kigge. Der ligger en rigtig fin ørken her. Så det ved jeg ikke om må, det tror jeg godt, man må. Man skal bare have tilladelse af lufttrafikkontrollen i Afghanistan. Både spørge mig om lige må flyve ind og kigge. Og så ligger jeg skal forbi den der ørken nede i Indien. Så væk på den her kæmpe ørken her, som jeg ikke husker, hvad hedder.
Jeg har læst, og jeg kan ikke huske, hvad han hedder. Ej, der er en kæmpe ørken her. Det er verdens mest blåse. Så derop. Det der Taklamatan-ørken, det ligger i Kina der. Ja, 1000 km lang. Så Gobi-ørken ligger der. Det er Gobi-ørken. Så man kan flyve ørken hele vejen til, til Sydkorea næsten. Det der, det er... Det er Nordkorea hernede. Også ørken her. Så man kan flyve gennem ørken hele vejen til, til Korea her. Nej, man kan ikke flyve til Nordkorea, det er nok en dårlig idé. Men så kan man flyve, jeg ved ikke, hvor det er så kig.